Denne video handler om algebra og talmønstre. Og tit så får man en opgave, hvor man skal prøve at gennemskue et mønster. I det her tilfælde har vi altså nogle trekanter. Det er ligesidede trekanter. Trekanter, der altså er en på hver sidestykke. Den her figur har altså omkredsen 3. Så har vi en figur 2 her. Den har ligeledes en sidelængde på 1, og det vil sige, at den har altså en omkreds på 4. 1, 2, 3, 4. Figur 3 har en omkreds på 5, og figur 4 har en omkreds på 6. Det er også det, der er skrevet hernede i denne her tabel. Lad os nu forestille os, at vi har en figur med et vilkårligt, altså tilfældigt antal trekanter. Hvad vil omkredsen være den? Det skal vi altså prøve at forudsige. Man kunne også lege, at det for eksempel var 10 trekanter. Hvor meget vil det så give i omkreds? Ja, vi skal altså kigge på det her mønster, der er hernede i de her tal her. Det er altså 1 og 3, vi kigger på. Det er 2 og 4. Det er 3 og 5. Og det er 4 og 6. Hvordan kan jeg bruge 1 til at få 3 frem? Og tilsvarende bruge 2 til at få 4 frem? Og tilsvarende til noget. Jamen, hvis jeg kigger på 1 og 3, så kan jeg sige, at hvis jeg har 1, så skal jeg sådan set bare lægge 2 til for at få 3. Tilsvarende, hvis jeg har 2, så skal jeg også lægge 2 til for at få 4. Og tilsvarende det samme hernede. Det kunne altså godt være det, der var mønstret. Og det er det altså rent faktisk her, i det her tilfælde her. Jeg har altså tallet, figuren 1, som får omkredsen 3. Jeg har altså lagt 2 til her. Og når vi så skal generalisere det, altså skrive noget med bogstaver på et algebra, ja, så kan vi altså sige, jamen vi har altså n her, og n plus 2, det giver omkredsen. Hvis nu vi skal prøve at vise det med firkanter, så har vi nogle kvadrater her, som altså har sidelængden 1. Det vil sige, at denne her figur 1, den har altså en omkreds på 4. 1, 2, 3, 4. Tilsvarende har figur 2 en omkreds på 6, figur 3 en omkreds på 8, og figur 4 en omkreds på 10. Men hvad nu, hvis vi havde n antal firkanter, hvor stor ville omkredsen så være? Ja, igen kan man altså sidde og pusle lidt med det og prøve at finde en form for mønster og sige, at hvis vi har 1, hvordan kommer jeg så til 4? Og tilsvarende, hvis jeg har 2, hvad kan jeg så gøre med 2 for at få 6? Og det, som jeg gør med 2 for at få 6, skal jeg også gøre med 3 for at få 8 og 4 til at få 10. Ja, jeg kunne jo sige, at denne her, hvis jeg gangede den med 2, 1 gange 2, og så lagde 2 til, jamen så ville det give 4. Og sagde 2 gange 2 plus 2, det giver 6. 2 gange 3 plus 2, det giver 8. Det ser ud som om, at det fungerer. Og det er koden her. Altså det udtryk, man vil sige, hvordan kunne vi generalisere det? Hvordan kunne vi sige det her med bogstaver? Og her står altså 2 gange n. Der er et usynligt gangetegn her imellem. 2n er det samme som 2 gange n plus 2. Det er altså mønstret.